Hej og velkommen til Salgspiloternes podcast. Jeg hedder Gorm Buhl. Salg er et fag. At sælge er at hjælpe kunden til et valg. Vi giver dig indsigten. Du gør den til handling. I denne podcast hører du lydsiden af en af vores mange videoblogs, og stemmen du kommer til at høre er Tone Evald Clausens. Rigtig god fornøjelse. Goddag. Jeg kommer fra Salgspiloterne, og jeg hedder Tony Evald Clausen. Og det her blogindlæg, det er til dig, der er salgsleder. Dig, der skal lede sælgere ud i salgs virkelighed. Og jeg vil dele, hvad de tre arketypiske fælder er, hvad de tre arketypiske fejl er i salgsledelsen. Og lad nu være ærlig over for hinanden, nu vi er i gang her. Jeg har selv været salgsleder, salgsdirektør og alle mulige andre fantasifulde titler, der dækker over det faktum, at jeg skulle lede nogle mennesker til at skabe nogle resultater. Fordi salgsledelse er jo at skabe resultater igennem andre mennesker. Så det, jeg deler med dig nu, det er mine egne fejl. Det er de fejl, jeg begik, da jeg blev salgsleder, og de fejl, jeg sådan set mange gange blev ved med at begå, indtil jeg pludselig kom til en erkendelse af, hvad de arketypiske fælder er. På et eller andet tidspunkt, så var jeg en dygtig sælger, og fordi man er dygtig sælger, så er der nogen, der tænker, han er dygtig til at sælge, lad os give ham ledelsesansvaret for nogle sælger, fordi en dygtig sælger må jo også være en dygtig leder, og det er desværre en fejlaltagelse. Jeg var ikke nødvendigvis nogen særlig dygtig leder. Jeg gik fra at være en ekstrem kompetent sælger til at være en inkompetent leder forholdsvis hurtigt. Jeg blev simpelthen forfremmet til uduelighed. Og det første og den arketypiske fejl, jeg gjorde, det var, at jeg troede, at jeg skulle få de sælgere, jeg havde ansvaret for, til at gøre det, jeg gjorde. Fordi jeg havde jo succes med det, jeg gjorde, den måde, jeg gjorde tingene på. Den havde jeg stor succes med. Så jeg tænkte, nej, men ved du hvad, de virker for mig, så skal de bare gøre, som jeg gør. Så den første arketypiske fejl er, gør som mig. Det skal du lade være med. Hvorfor skal du lade være med det? Det er fordi mennesker, de er vidt forskellige. Altså hvis du er den samme arketype som mig, hvis du er sådan udadvendt og farverig og godt kan lide at tale og meget handlingsorienteret, så er det måske meget godt, at jeg vil have, at du skal gøre det samme som mig. Men jeg kan jo ikke vide om alle dine sælgere, og jeg kunne heller ikke vide om alle mine sælgere, var præcis den type, jeg var. Så i stedet for at sige til sælgeren, at du skal gøre som mig, fordi det eneste, du lærer sælgeren, når du gør det, det er at gøre det, du gør. Men hvis det ikke er sammenfaldende med det, der er godt for sælgeren, så får du ikke de resultater, som du fik. Det vil sige, at når vi siger, at andre skal gøre som os, så lærer vi dem også vores fejl, vi lærer vores shortcomings, vi lærer alle de ting fra os, som ikke nødvendigvis er positive for os, fordi vi ikke altid selv har den selvindsigt. Så i stedet for at sige til din sælger, gør som mig, så i stedet for at vente om, så finde ud af, hvordan kommer sælgeren til at virke aktiv? Hvordan kommer sælgeren til at være mere effektiv, end de er nu? Det er ikke nødvendigvis at gøre præcis det, du gør. Altså at sige præcis det, du siger i kundemøder. Eller på andre måder at sige, at det skal være præcis den måde. Det er at have sådan en overordnet idé om, hvad der virker i salgets virkelighed. Det vi ved, der virker i ledelsens virkelighed, det er, at medarbejderne er motiveret. Det er, at medarbejderne har lyst. Det er, at medarbejderne står op hver morgen og siger, yes, jeg skal på arbejde. Og yes, jeg har en god chef. Og hvordan gør vi det? Det gør vi ved at finde ud af, hvad er det, der tænder den enkelte medarbejder. Og så skal vi give medarbejderne noget systematik og nogle metoder. Men det skal ikke nødvendigvis være den måde, du gør det på, eller den måde, du lukker mødet på. Og du skal slet ikke gøre det, som jeg også gjorde, nemlig tage sælgeren med ud til kunden og sige, nu skal du bare se her, hvad jeg gør, så skal du bare gøre det samme som mig. Det lærer de ingenting af, andet end at de skal lyde, som om det er dig. Og mennesker er nogle gange bedst til at være sig selv. Så hvis de prøver på at være dig, så er de ikke lige så effektive, som hvis de er sig selv. Så ophør, hvis du har gjort det her, så ophør med at sige til dine sælgere, at de skal gøre, som du gør. Find ud af, hvad er det, man skal gøre generelt, og så få dem til at tilpasse det til deres personlighed. Således at vi forstår mennesket, altså det menneske, som har en funktion, der er sælger eller på en eller anden måde supporter, så du forstår mennesket bedre. Hvad er det, der driver dette individuelle menneske foran mig? Giv dem nogle metoder og noget systematik til at gøre det i, så virker det i langt bedre. Det er den første fejl. Gør som mig. Den anden fejl, det er, at jeg som salgsleder ikke altid gav dem mellemregningerne. Jeg fortalte dem ikke mellemregninger. Jeg fortalte dem ikke, hvad årsagen var. Jeg sagde bare, gør det her. Gør det på den her måde, eller gør det nu, eller nu skal du gøre det, eller nu skal du komme. Men jeg fortalte ikke, hvorfor de skulle gøre det. Jeg troede ikke, det var nødvendigt. Jeg var jo leder. Bum, bum, jeg havde stjerner på skulderen, så nu skulle jeg bare bede dem om at gå den her vej, og de skulle ikke have nogen begrundelse. Men det vi ved er mennesker, og det jeg også fandt ud af, det var mennesker, de arbejder meget hårdere, hvis de ved, hvorfor de gør det. Hvis de kender mellemregningerne. Hvis de ved, hvorfor har vi sat det her i værk. Hvad er den bagvedliggende grund? Lad os bare være ærlig over for hinanden. Hvis du er salgsleder og ser det her, så ved du lige så godt som mig, det er ikke alting, jeg kan eller må fortælle mine medarbejdere. Der er simpelthen nogle ting, der er hemmelige for dem. Men derfor kan jeg jo godt fortælle dem, jeg ikke kan fortælle dem, hvad årsagen er, og så give dem generalisering. Så når du skal bede din sælger om at gøre noget, så giv dem mellemregninger, giv dem forklaring, giv dem baggrunden. Fordi når vi giver dem baggrunden, så tænder vi noget i folk, så kan de bedre forstå det. Man har brug for at forstå, hvorfor gør vi det på den her måde, og hvorfor gør vi det ikke på den her måde. Og så vil jeg godt udfordre dig en lille smule. Hvis du er salgsleder lige nu, og du har sælger i din stab, så prøv at stille dem følgende spørgsmål. Vi har et produkt til 1000 kroner.
Det har en dækningsgrad på 20. Vi giver 20% i rabat, det vil sige, at vi giver 200 kroner i rabat, så nu sælger vi til 800 kroner. Hvor meget har vi tjent? Jeg er ude og opfordrer til at stille det her spørgsmål til en sælger. Og hvis de svarer noget som helst andet, og det kommer nogen af dem til at udfordre dig, det kommer nogen af dem, hvis de kommer til at svare noget som helst andet end 0, altså 0 kroner, fordi vi har en dækningsgrad på 20, og vi giver 20% i rabat, så er der ikke mere tilbage. Der er ikke mere. Hvis de svarer noget andet end 0, så er der kun en, der har ansvaret. Og det er dig. Du har simpelthen ikke sørget for at informere din sælger om de mellemregninger, der hedder, hvad er dækningsgrad, hvad er dækningsbidrag. Hvis du giver 10% rabat, hvor meget mere skal du så rent faktisk omsætte for at tjene de samme penge? Det er logik på perlehøns, men jeg møder igen og igen og igen sælgere, der ikke ved det her. Så her er den første måde at tjekke, om du har givet dem mellemregningerne. Tjek nu, om de forstår, hvad dækningsgrad og dækningsbidrag er. Tjek nu, om de forstår, at hvis jeg har en dækningsgrad på 20, og de giver 10% rabat, hvor meget mere skal de omsætte for at tjene de samme penge, som hvis de ikke har givet rabat? Jeg vil gerne give dig svaret. Det dobbelte. Det tager dobbelt så meget for at tjene nøjagtigt de samme penge. Og det vi ved om udgifter, det er, at de er fuldstændig ligeglade med, hvor meget vi giver rabat. Udgifterne, de er som regel totalt de samme, uanset om vi giver meget eller lidt rabat. Så den anden typiske fejl, vi som salgsleder laver, det er, at vi glemmer at fortælle mellemregning, fordi de er åbenlyst for os, men det er det ikke nødvendigvis for vores medarbejdere. Den tredje grund, det er ledelse per e-mail. Det er noget af det værste, jeg ved. Og jeg indrømmer igen, jeg har lavet den selv. Jeg har gjort det igen og igen. Jeg har forsøgt at lede mine medarbejdere igennem at skrive en e-mail til dem. Og hvis jeg så virkelig mente noget, så skrev jeg det også lige med store bogstaver. Det er sådan, nu skal du virkelig sælge noget mere. Det er sådan helt arketypisk for mig. Fordi hvis jeg nu sad der, og jeg sad og kom i tanke om, at nu skulle jeg give en eller anden besked til en sælger, så skrev jeg lige en mail. Fordi det var hurtigere og nemmere for mig, for så var den opgave taget af bordet. Og så kunne jeg komme videre med min drift. Men det handler ikke om din umiddelbare drift. Det handler om, at du som leder bliver målt på, hvor godt dine sælgere drifter. Så derfor skal du lade være med at lave ledelse per e-mail. Det er meget ukonstruktivt. Og her er problemet med ledelse per e-mail. Problemet er jo, at din sælger læser e-mailen, som fanden læser Bibelen. De kan ikke høre din betoning, de kan ikke høre dit glimt i øjet, de kan ikke høre dine understregninger. De læser den her e-mail, som fanden læser Bibelen. E-mail, det skal være for at bekræfte en mundtlig aftale, eller for at give en eller anden form for information. Du må love dig selv, at du vil tage tid ud af din dag, til at du rent faktisk har mulighed for at tale med din sælger, så du giver en verbal besked til sælgeren, i stedet for en e-mail besked, når det handler om ledelsen. Det nytter ikke noget at skrive en mail, hvor du siger, nu skal du sælge noget mere. Det nytter ikke noget at skrive en mail, du er under budget på i år. Hvad er der tænkt dig at gøre ved det? Tal med sælgeren i stedet for. Det er meget mere motiverende for sælgeren, og man kan ikke svare. Så hvis de nu har lukket en stor ordre, og du i mellemtiden har sendt en e-mail og sagt, nu skal du sælge noget mere, så sætter sælgeren og tænker, sikkert en idiot. Hvad fanden, jeg har sgu da lige solgt for det her. Han kan jo ikke vide, at du ikke vidste det, da du skrev det. Så den tredje arketypiske fejl for salgsledere, det er, at de forsøger at lave ledelse igennem e-mail. Se, det var de tre arketypiske fejl. Der er selvfølgelig mange flere, vi kunne snakke en hel dag, men den her blog skal heller ikke være ret meget længere, så lad mig repetere for dig. Fejl nummer 1. Du tror, at de skal gøre det, som du gør det. Altså helt konkret, at de skal lave salg, som du lavede salg, dengang du sandsynligvis er sælger. Den anden ting er, husk at give dem mellemregningen. Husk at forklare dem, hvorfor har du instrueret dem i at gøre det her. Hvad er årsagen bagved? Fordi når mennesker forstår årsager, så fremmer det simpelthen deres motivation. Og den sidste, det er, lad nu være med at tænke, at det er hurtigt lige at sende mail og lave ledelse per e-mail. Det er faktisk stærkt ineffektivt at lave ledelse per e-mail. Og det er det ene alene, fordi de læser din e-mails, som det passer dem, som fanden læser Bibelen. Jeg ønsker stærkt, at du kan bruge det her blogindlæg i dit liv som salgsleder, eller salgsdirektør, eller salgschef, eller hvad det er for en titel, du nu har, til dit liv. Til i dit liv at lede dine sælgere, de funktioner, du har i din salgsafdeling, til de resultater, I ønsker jer. Rigtig god fornøjelse ude i salgsledelsens virkelighed. Thank you.